computer. Ja, men der er jo dem nede ved... Så har vi et test af alle steppermotorer i forhold til at skulle fungere som X, skal vi Z, Y og A-akse. Vi starter lige Arduino forfra, så vi kan have setup med. Og vi skulle gerne se X setup, kører til 1000 og resetter til 0 position. Og det gør de alle som så i takt. Altså, vi to kan bade på samme tid. Derefter skulle de så være klar til at indtage kode, hvor hvis vi giver den for eksempel G20, X2, det er fordi G20, så definerer vi det i millimeter. Vi kan sige Z3, Y5 og A7, og så F for at definere en hastighed også i millimeter, så vi siger 2 millimeter i sekundet. Det var ikke så tydeligt. Det prøver vi igen. Nu behøver vi ikke definere enhed igen. Så hvis vi siger X10, Z, vi har brug for noget ung energi. Skal jeg ikke low-key bare smide chokolade? Og vi sige Z8, så kan vi alle sammen Y9 og A1. Jeg skal lige beslutte mig for, hvad vi gør med chokolade. Og vi sætter en hastighed på 1 mm. Og vi så kører den. Vi ser, nogen kan køre i den anden retning, men ene retning, mens nogen kører i den anden. Og så kommer de hen til deres position, hvor de stopper.